Den har sådan godt glimt i øjet på en eller anden måde. Måske er der også det der underbid og ørerne, der sidder derude. Det er, sådan, det er ret sødt. Jeg vandt Kaj Bojsen-aben i et DR-program, der hed Min Aberklør tilbage i 1995. Og fordi det jo var en dyrequiz, så var det meget oplagt, at man kunne vinde sådan en abe der. Da jeg kom hjem med aben første gang, så flyttede han ind i mit køkken. Og så kom der jo et barn til. Og så var det ligesom om, så kunne han ikke rigtig sidde der, for han skulle ind og holde øje med Elliot, som han hedder, inde på hans værelse. Jeg har haft aben i 22 år, og det betyder jo også, at nu er den en del af det faste inventar. Nu bliver den nødt til at være der, hvor vi er. Ja, så flyttede aben så herind på det her værelse. Det var dengang, det var et babyværelse, og alt var i pastelfarver. Og så stod der lige her, der stod der sådan en Juno-seng, og der hang aben så på sengen og kiggede ned på den lille søde baby, der lå der. Men den skulle jo videre, fordi så kom der en anden lille dreng. Hvis jeg kommer hos andre mennesker, og de har en abe hængende, så er det jo sådan noget, hvor man ligesom siger, nå ja, den har de også. Det her, det er Storms værelse, og der flyttede aben ind i... jeg kan ikke huske, om den startede med at bo herovre på reolen. Men den har boet inde i det her børneværelse, og der bor den faktisk endnu. Nu hænger den heroppe i gardinstangen og kigger ud over hele området. Nu må vi se, hvornår han får lyst til at flytte tilbage til mig.